Kender du det, når du skal have skrevet noget, lektier, en historie eller et brev til hende eller ham den søde i skolen, så kan det bare være så svært at finde på det, man vil skrive. Nu skal I møde Daniel og hans kæreste Musen. Daniel er digter, og han har skrevet rigtig mange smukke digte. Men pludselig har han fået særdeles svært ved at finde de ord, han skal bruge til sine digte. Her er Daniel. Ingenting. Hej Mus. Jeg får skrevet en masse ord. Altså, de væltede ud af mig. Altså, papiret er blevet helt vådt. Så meget er der. Nej, du behøver slet ikke. Du behøver ikke at komme forbi. Det kan jeg godt fortælle dig. Det behøver du ikke. Så en halv time. Så siger vi det. Ja. Jeg glæder mig også til at se dig. Daniel, hvorfor løj du for Musen? Skriv nu noget. Find noget inspiration. Hvad med at bruge nogle af de bøger, du har? Se Daniel, din fantasi virker jo fint. Så er det tid til at få skrevet. Åh nej Daniel, hvad laver du? Den er helt gal med Daniel. Lad os hjælpe ham. I skal med på en rejse helt ind i hans hjerne og fantasi, og hjælpe ham med at få orden på rodet i hans hoved, så han kan skrive sin digte igen. Mama was queen of the mambo, Papa was king of the Congo. Deep down in the jungle, I start banging my first bongo. Every monkey like to be in my place instead of me, 'cause I'm the king of bongo, baby, I'm the king of bongo bong. I went to the big town where there is a lot of sound. From the jungle to the city looking for a big